Altså hvis jeg forestiller mig, at der blev skrevet en bog for 100 år siden, hvor man beskrev et samfund, hvor vi arbejder alle sammen, kvinder og mænd, 8 timer om dagen, og bruger en time eller to på transport. Og i al den tid, der overlader vi vores børn til nogle vildt fremmede mennesker. Og når børnene så kommer hjem, så sidder de med en god tid, en del af tiden, med en lille skærm, hvor de flykker rundt på nogle malede figurer. Hvis min mor havde læst den, hun var 20 år for 100 år siden, hvis hun havde læst den, så havde hun sagt, det samfund skulle min søn nøde opleve. Vil hun se det som en dystopi, tror du? Ja, det tror jeg. I næste udgave af Bagtanken skal vi tale med en af landets fineste forfattere. Det er 80-årige Svend Åge Madsen, og det bliver en samtale om utopier og hvad der sker, hvis vi forestiller os, at vores virkelighed ser lidt anderledes ud, end den plejer. Jeg håber, vi ses med.